Hej, mit navn det er Casper Hejlesen. Jeg er en 21-årig guitarist og komponist fra Nordjylland. Jeg bor til daglig i Aalborg, og den 20. november udgiver jeg min debutplade, Overture. Overture, det betyder begyndelse, da denne plade er ligesom begyndelsen på min karriere som guitarist og komponist. Musikken er meget inspireret af moderne jazzmusikere med folk som Kurt Rosenwinkel og René Bars, men jeg er også meget inspireret af indie- og folkartister som Andy Schorff og Mac DeMarco, og det føler jeg, at man kan høre i min musik. Med på pladen har jeg valgt at spørge nogle af de dygtigste musikere, jeg kender. På en trompet, der har jeg Jonas Due. Og på alt saxofon, der har jeg Ollie Wallace. Og på klaver og Wurlitzer har jeg Rasmus Sørensen. På bas har jeg Adrian Christensen. Og trommer har jeg Frederik, Bülow. Musikken er meget nordisk og simpelt komponeret. Og det gør, at vi har ligesom plads til at udfolde os kreativt hen over det simple klangunivers. Pladen bliver udgivet den 20. november. Den bliver trykt på CD, men vil også være at høre på digitale streamingtjenester.